Så er vi på marken igen. Ja, så må vi se, om vi finder lidt mere, end vi hidtil har fundet. Vi går på samme mark. Vi er på Østlolland. Tak for alle dem, der har liket og har tegnet et abonnement, som er jo gratis. Så jeg gør det jo ikke ligesom med andre, der laver sådan noget, hvor du kan være medlem af kanalen og skal give penge for ingenting. Men ligegyldigt. Jeg håber, I nyder her videoen og den lille film, jeg genererer ud af det. Så sidste gang, der fandt vi jo alt muligt fra, som man skal bruge til ens husstand. Så det var sådan en husholdningsrunde. Nu må vi bare se, hvad vi finder her i denne omgang. Jeg tror, vi kommer mere på en, der hvor der har stået en gård. Og det kunne være lidt spændende at finde nogle ting derfra. Ja, god fornøjelse med det. Giv et like, husk abonnement, dem der ikke har gjort det, eller er nye her på kanalen. Så går vi bare i gang. Meget svingende signal mellem 03 og 90. Vi må se, hvad det er. Jeg tror nok, det er et større jernsignal, men jeg var bare nysgerrig, hvad det kan være. Og har vi den allerede her. Det gik hurtigt. Ja, og det er sådan noget fra landbruget her, render jeg med. Et klump jern. 85'er signal. Ja, de høje signaler, de er egentlig ikke altid så lovende her på den her detektor. Vi må se. Ja, jeg tænker nok, at vi er tæt på landevejen, og så finder vi sådan noget her. Ja. 31 signal. Det var så det først ude med en 50'er. Men nu skal jeg bare lige se, hvad det er. Og så var det væk. Hvor er det hen? Hvor var det? Det er da mærkeligt. Ja. Ja, måske. Ja. Nu går jeg derned. Ja, det kan der ske. Det er noget, som er lidt rundt. Skal se her. Ja. Ja. Det er forventet en knap. Jeg kan ikke se, hvad det er for en knap, men det er en knap. Og en knap er en knap. Så det er jo i hvert fald noget, som man kan prale lidt af. En knap. Dejligt. 49 signal. Nu må vi bare se, hvad vi finder ud her. Vi er ikke så langt væk fra den tidligere gård. Nå. Ja. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Stopper lige den her. Så skal I være med. Kig lige. Ha. Kan I se den? Det er et spænde. Et skruespænde. Rigtig, rigtig fint. Rigtig dejligt. Det er nok her fra gården, forbundet med her på gården. Dejligt. Et spænde. 21-22 signal. Hvad kan det være? Kunne være en knap.
Den er også så meget andet, men jeg synes bare, de lave signaler her på den her detektor, de er mere givende. Der er noget herinde her i kluden her, så skal jeg lige se. Jeg tror, jeg ved, hvad det er. Det er folie. Nå, super. Ja, det var bare med til. Skrigende 66 signal, hvad kan det være? Jeg tror, jeg kan se noget. Er det det her? Nej. Ved du hvad? Jeg er nødt til lige at tage pinpointeren i brug. Jeg har det allerede, tror jeg. Eller hvad? Ja. Det er noget knogle, ikke? Men det er lidt træ. Ej, for helvede. Ej, den har jeg savnet her. Ja, jeg ved ikke. Jeg må alle indrømme, denne sæson går meget op i skrald. Jeg har bare lagt mærke til, og måske ret begynder her eller et eller andet. Så jo, så er det bare lidt skrald her igen. Dose aluminium. Nå. En 54'er signal. Se hvad det er. Der ligger det eller hvad. Det var sgu hurtigt. Ja. Nej. Det er ikke rigtig noget. Ja, sådan er det jo. Når signalet kommer ind med 54, 55. Nu har vi lidt op. Så er vi allerede på 55. Og der svigter jo allerede. Der var mit hus væk. Hallo. Kugler rundt. Haha. Kugler rundt op fra stregen. Haha. For Elementikor-fans her. Det er måske et kugle. Det er eddermed længe siden jeg har fundet det her. Så som ikke har ramt. Så jo. Lidt er der. Lidt giver også lidt, men jeg har tænkt mig, der går nogle mere der, hvor gården har stået hen. Fordi den nederste del af marken, den er lidt, ja. Jo, 40 signal. Så skal jeg jo se, først hvis den overhovedet ikke noget. Så graver jeg lidt, så kommer der noget, men man skal også gå lige så meget efter lyden. Ja. Hvor var du henne? Der var den. Jeg tror, jeg har den. Ej, hvad kan det være? Åh ja. Så skal jeg bare lige den her væk. Det kan jeg lige se her. Jeg har her for noget pænt noget. Så. Der har vi den. En knap. En dejlig at se en bronzeknap. Ej, det er da fedt. Godt. Super. Nå pakker vi den bare væk. Så nu kommer der lidt småfund i hvert fald. Men vi er også meget temmelig tæt på gården. 57 signal ind i hullet. Nu må vi kigge, hvad det kan være. Aha. Okay, hvad er det? Ja. Aha. Så. Nå.
lad os få se her. Lad os se, hvad det kan være. Jeg er ikke rigtig klog ud af det her. Nå. Fund er fund, ikke? Knap er knap. Mønt er mønt. Jamen, jeg tror, det er nogle nye ting her. Jeg skal bare lige undersøge det derhjemme lidt nærmere. Det er ikke noget, hvor jeg vil sige, det er noget så helt specielt, men ja. Det ligner et eller andet hjul fra et eller andet. Men hvad kan det være? Jeg skal lige kigge lidt nærmere, når jeg har fjernet alt det plutte her fra det her emne. Nok 70'er signal, men jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Jeg skal lige have pinpointeren til at hjælpe os. De store signaler er jo aldrig så godt. Jamen derovre skal jeg bare lige gå herind. Det er allerede. Ellers det kan være. Så skal vi lige se på det her. Det er grønt. Det er meget grønt. Så må jeg plutte her på den her. De ting her. Når vi bare koger en gang i tidernes morgen. Ja. Det er ligesom måske ikke engang en ørn eller et eller andet. Ligesom en fugl. Ja. Lige dele af en ørn. Ja. Meget mærkeligt. Har I måske et bud, hvad det kan være? Prøv at tage et billede af det. Så det kan være sådan noget. Vinger, eller kan I se her, det er ligesom fjer. Nå, vi må se, hvad det er. 21 signal. Har det været? Nu er vi oppe på 46. Det tyder på ikke noget specielt normalt. Så der er næsten her helt om. Hvor fanden er du hen? Der. Se. Meget komprimeret. Et eller andet. Der kunne have været noget. Det er ikke et spænd eller noget som helst. Men noget ud af koger. Det er fint. Meget svært 55 signal, men alligevel. Det kaffe er bare lige lidt i overfladen, og der var den. Og ja, så har vi her en del af en musketkugle, og det er noget, der har ramt, kan jeg se. Ja, musketkugle. Ret overfladen. Den er ikke ret tung for resten. Så ja, lidt giver lidt. Når jeg går lidt ustruktureret, er lige på lidt skovmasker forbi Rasmus Brunsgaard. Ja, det undrer mig bare, at jeg har fundet i sidste sæson så mange mønter, og nu er der ikke noget, så tænker jeg bare, jeg går så bare lige vildt en gang derovre, når jeg kommer ind her. Nu er en 51 signal hos en skomager. Ned den, nu kan vi 30. Nu kan jeg også lige sætte mig her igen. Så fanden er det her?
Det ligner en lille mønt, eller hvad? Ja. Jeg tror, det er det også. Og jeg tror faktisk, vi har en borger igen. Jeg er ikke 100% sikker på det, men det kan det godt være. Jeg skal lige gøre den lidt ren med vand, og så kigger vi lige på den. Ja, så har vi fundet danefæ, randærmet. Fedt. Vi gør en kort afslutning. Det er blevet mørkt, det regner. Og ja, jeg siger tak for alle dem, der var med. Tak for dem, der har givet et like, eller er ny abonnent her på kanalen. Bliv ved med det. Kig lige, hvad vi finder her. Det synes jeg, det var en god fund med en danefæfund, altså en borgerkrigsmand. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad det er for en lige specifik. Meget glad for det. Så jeg håber, vi ses i den næste video.